ja. Jeg gik faktisk i haven, fordi jeg gerne ville lave noget herude i dag. Det er jo smadret dejligt vejr. Og så pludselig så fik jeg en indskydelse om, at det kunne være, at jeg skulle prøve at se at komme lidt i gang igen. Jeg har det faktisk allerede mega varmt, fordi det her med at gå lige, så pludselig måtte jeg, da jeg fik ideen, så ind efter noget strikkegarn ned i en kurv og en kop kaffe og lidt forskelligt, så nu har jeg jo mega hedeture, så lige om lidt, så tager jeg alt det her fine outfit af, som ellers passer rigtig fint, når man skal i skoven. Og jeg siger skoven, fordi jeg jo er ude. Jeg har simpelthen sat mig til at optage herude i min lille, egen lille improviserede skov, som kun er i, hvad er det, 4, 6, 8 kvadratmeter måske af hele haven, som jeg har fået lavet sådan en lille lysningsagtig ting i, sådan så det ser ud som om, at jeg har en stor skov, hvor der er en lille lysning med en stol, hvor jeg kan sidde. Og i virkeligheden, så er det slet ikke en skov, jeg har, men jeg har lov til at lade som om, fordi efteråret og skoven er noget af det bedste, jeg ved. Og lige nu, der har vi simpelthen det smukkeste efterår, vi har haft i rigtig mange år. Og det går måske meget godt, og er meget heldigt i spænd med, at jeg har kørt det her med det flammende efterår i hele september og oktober. I dag er det jo den 1. november, det er søndag. Og lige her rundt over mig, lige ved siden af her, der sidder jeg ved et træ, som har sådan nogle blade her. Det er en form for et ahorntræ. Hvad for en slags ahorn ved jeg ikke. Men det ser sådan her ud. Altså hele året igennem, der er det bare et træ, og det er sgu ikke specielt interessant. Og det skyder i øvrigt fuldstændig sindssygt en 3,5-4 meter grene op i vejret. Jeg klipper det ned, sådan så når vi starter sæsonen, så kan det begynde at skyde forfra, fordi ellers kan jeg simpelthen ikke styre det. Det bliver så kæmpestort. Og jeg har ikke lige mulighed for at få beskåret mine træer sådan bare lige. Så for at holde det lidt nede og sådan noget, men om efteråret, så laver det her, og det er det hele værd. Det er jo også det eneste lille træ, som er her. Så er der et par buske og noget nåleværk, som egentlig hører til inden for naboen. Og det, der er her bag ved mig, det er også bare noget selvsået trillejavs, som ikke egentlig er noget, men jeg har gået i systematisk i de år, jeg har været i haven, og klippet det ned hele tiden, og ind og gjort ved for, at det hele tiden skulle skyde til siderne, så det blev lidt mere tæt buskagsagtigt lige her. Sådan at jeg om efteråret faktisk kan sidde, som jeg gør lige nu. Og det tænkte jeg, okay, fint. Så er det nu, jeg skal prøve at overvinde mig selv og lave en episode. Og jeg kan starte med at sige skål i kaffe. Og jeg har også i går bagt mig lidt brownie, fordi chokolade må der til for mig lige for tiden. Men tak fordi I kommer og besøger mig, hvis I altså gør det stadigvæk. Jeg kan ikke huske. Det er jo 2 uger siden, jeg sidst postede en episode, og jeg kan faktisk ikke huske, hvad jeg viste frem eller noget som helst. Så jeg kan jo lige vise jer, at det endelig lykkedes mig at finde den perfekte efterårskop. Det er simpelthen en kop, hvor der er trykt svætre, huer, sokker, halsterklæder og vanter på. Der er hjemstrikke. Og altså, den er jo simpelthen bare perfekt. Den er ren efterår, og jeg er simpelthen så glad for den. Jeg har ikke strikket overhovedet i 2 uger. Jeg har et par færdiglavede strømper, som jeg selvfølgelig har glemt, fordi det her det opstår fuldstændig spontant. Men jeg har taget noget garn med, som jeg fik efter jeg snakkede med jer sidst, og det kan jeg jo vise frem, fordi det har også de perfekte efterårsfarver. Og det er noget strikkegarn, som jeg skal lige have
Jeg skal lige have min kage frem her. Jeg skal lige have et stykke. Det er Esther, som har, Esther Skøde, som har en have op på Stævns, på Stævnskanten. En gamle haveveninde, som pludselig er blevet bidt af en gal garnsamler. Hun kan kun strikke halsterklæder. Men jeg tror, nogen har vist nok fået hende til at falde lidt for garn, og særligt sokkegarn i flotte farver. Jeg ved ikke, hvem nogen er, men rygter vil vide, at hun anklager nogen, der bor lidt sydpå, nede omkring på Lollandkanten. Kender jeg ikke noget til. Men hun vil så bestille en meget stor ordre hjem for nogle af sine de her feriepenge over fra England, inden at vi nu går ind i det her med Brexit. Og så tænkte jeg, okay, fint, det gør jeg også, fordi derovre kan man få noget, som man ikke kan få herhjemme, og det koster billigt og var til en god pris. Og hun havde så noget rabat og noget introduktionstilbud, og jeg ved, mængde rabat, der ved ikke hvad, så vi fik, jeg kan ikke huske, om det var en velkomstrabat på 15%, men jeg synes også, hun sagde noget med 20% i en anden forbindelse, så det, altså, en hel masse forskellige rabatter blev slået sammen, og så tænker jeg, okay, fint, så kaster jeg mig lidt over det, og får købt noget garn hjem, som jeg altså ikke kan få hjemme. Og nu skal I se, hvad det er. Jeg har smidt det ned i den her kurv her. Og som I kan se, så er det skovfarver, det hele. Og det jeg gik efter, det er jo, at jeg ville jo gerne have bygget mit sokkegarnslager op. Og så har jeg købt to andre kvaliteter, som simpelthen bare fordi det er lækkert. Og den ene kender jeg, den anden kender jeg ikke, så men det skal I høre om. Jeg ville jo godt have haft noget af det der fra West Yorkshire Spinners. Af det her julegarn, den der julekollektion, de havde, og det er simpelthen udsolgt. Eller det var den farve, jeg gerne ville have. Nej, det er de forkerte briller for fanden. Ja, der er mange at skifte med. Den farve, jeg gerne ville have, det var den, der hed Robin. Og den har sådan en... den har de her julefarver, men også med noget brunt i samme farve, som der er i en rødkæl, og det ville jeg rigtig gerne have, men den var udsolgt. Til gengæld kunne jeg også godt tænke mig at prøve at strikke i selve kvaliteten, for at finde ud af, altså, hvordan er det at strikke med? Så jeg har købt to nøgler. Jeg har købt en, der ser sådan her ud, og så en, der hedder, en der hedder Kornblomst. Den er blå, sådan meget lyseblå. Men den gad jeg ikke så med herud, fordi det er ikke en farve, vi lige gider glo på lige nu. Og denne her, den hedder turmeric. Det vil sige, hvad er det nu, det hedder? Gurkemeje eller sådan noget, men den har den her, jeg mener jo, den er sådan lidt lys græskarfarvet. Og jeg må bare sige, altså på et tidspunkt, hvis jeg får mulighed for det, så vil jeg gerne have mere af det. Det er virkelig, virkelig lækkert at røre ved. Det er sokkegarn, det hedder Four Ply, og det er lavet af, der er 35% af det der Blue BFL i, Blue Faced Lester, som er en eller anden forart. Og så er det i øvrigt 75 uld, 25 nylon. Der er 400 meter i. Og det vil sige, der er rigeligt. Altså, hvis nu man ikke laver de længste sokker på benene, så er der måske endda til to par. Men jeg synes, det er døde lækkert. Jeg vil sige, altså, der er jo rigtig, ved I jo alle jer, der laver sokker. Mega meget forskellige sokker. Sokkegarn, strømpegarn. Og vælge imellem. Og noget er mere krast end andet. Jeg gik faktisk i gang i går, fordi jeg ikke, som sagt, har rigtig haft lyst til at strikke de sidste par uger. Men jeg har fået taget billeder af alt det sokkegarn, jeg har samlet mig i 2020, og nu er jeg gået i gang med at lægge det ind på Ravelry. Yay! Det er jo altså i sig selv en bedrift. Og
Jeg har blandt andet noget af det her Sauberball Crazy liggende, som jeg har købt for rigtig mange år siden, men som aldrig rigtig bliver brugt. Det eneste, jeg har brugt regelmæssigt, det er den farve, som hedder... Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men det er den, der er skovfarvet, som jeg har brugt til min skovnisse. Gud, ham har jeg glemt. Jeg skulle jo have haft kogle med herude, for fanden. Ja, han sidder nok derinde og er møg fornærmet, fordi jeg har glemt ham. Nå, det er bare ærgerligt. En kogle er jo lavet i noget af det der, men det er altså virkelig syntetisk, synes jeg. Det er dødflot i farverne, men det er noget... Det orker jeg ikke at have på mine fødder, fordi det tror jeg simpelthen både vil stikke, og at man kommer til at svede af helvede. Det føles meget syntetisk, selvom at det stadigvæk er det samme blanding. Men der er et eller andet med den her. Den er mega blød. Den er blød på en anden måde end Filcolana Saveta for eksempel er. Men Navetaen er jeg heller ikke særlig vild med at bruge til beklædning. Jeg synes, den her den er mere ullet på en eller anden måde. Jeg kan ikke forklare det. Men altså, hvis I får lyst til at prøve noget rigtig, rigtig lækkert, som man muligvis også kunne bruge til andet end lige sokker, uden at det føles for kunstigt, så vil jeg våge påstå, at den her den er... Det er en god, det er et godt alternativ. Så har jeg købt garn fra det, der hedder Cascade Yarns. Det kender jeg jo til dels, fordi jeg har haft strikke i det, der hedder Cascade 2020, eller Cascade 220, som man jo ikke kan få herhjemme. Det er rigtig vildt med det garn. Men jeg har aldrig prøvet, hvad de ellers har produceret, og hvad de ellers gør sig i. Og det viser sig, at de gør sig i alle mulige andre kvaliteter også. Og så tænker jeg, nu prøver jeg sgu at købe noget andet hjem, blandt andet deres sokkegarn. Og så købte jeg. Ja. Dem her. Ren efterår. Det er præcis som skoven ser ud lige nu. Og vi tager dem fra en ende. Det hedder Cascade Heritage. Og det ser sådan ud. Og der er... Jeg kan ikke huske... Nej, der er farvenumre, men ikke... Men den her, den hedder Valnød. Og den her, den hedder Pine. Den her, ja, der er en, der hedder Græska, og så den anden, hvad fanden var nu den hed? Det kan jeg ikke huske, men der er to forskellige nuancer. Og så er der en chokoladebrun, og så den her vinrøde, jeg tror faktisk, den hedder wine. Og det, som det består af, det hedder som sagt Heritage. Det er også 75-25. Der er 100 gram. Det løber også 400 meter. Og det er også 225-325 på pind. Men det, altså, det er mega blødt. Det er blødt på en anden måde end det her. Men det her, det er jo også våge påstå. Det kunne man godt lave beklædning af og holde ud at have på. Det er... Altså, det er virkelig lækkert. Så jeg er... sindssygt glad for, at jeg har givet mig selv alle de her bunter her, sådan så jeg kan få strikket mig en hel masse sokker, uden at skulle tænke på, at jeg løber tør. Og slet ikke i de farver her. Prøv at se. De er da bare totalt lækre. Og det er lige mig. Det er de farver, vi kører med her nu. Eller det vil sige, det er jo de farver, jeg har kørt med i september og oktober, men faktisk... Ja. Så... Det her, det er min øjeblik. Så kunne jeg ikke holde det ud mere. Skal vi lige se, at jeg ikke ligner en tam vildt. Det gør jeg alligevel. Ej, jeg er helt varm i panden. Og det her, det er jo den hue, jeg hæklede sidste år. En Mary hue, den der med muslingemønster. Og den er hæklet i det samme garn, som jeg har strikket det her i. Det snakker vi lige om lidt. Ugens Potterware.
Jeg har jo kørt med de her flammende efterårsfarver september, oktober. Nu går vi ind i november. Og den kunne jo godt fortsætte, og det kan vi også sagtens gøre. Men jeg kan mærke, at nu altså vil jeg gerne lidt i gang med de farver, jeg egentlig har drømt om at strikke i månedsvis. Fordi jeg har jo beklædning i de her farver her. Jeg har ponchoer, jeg har strikket en sommer-t-top, og jeg har strikket to par strømper, jeg har halsterklæder og sjaler og sådan noget. Nu skal jeg til at strikke noget i jordfarver, fordi det har jeg faktisk ikke ret meget af. Jeg har noget, men ikke ret meget. Så det vil være det, når jeg genvinder lysten og mod på at kaste op. Nej. Ja, okay. Ja, det er mig, uanset om jeg er i dårlig humør eller hvad, så siger jeg stadigvæk. Jeg skulle have haft Niels Dik med ud nu. Så siger jeg stadigvæk sindssygt. Når nu jeg... Øjeblik. Sådan. Når nu jeg igen genvinder lysten til at slå op, så skal jeg slå op til noget i jordfarver og i neutrale farver, fordi det trænger jeg til. I øvrigt, når vi snakker om jord, så er der jord i min kaffe. Jeg tager lige lidt mere. Jeg kunne lige så godt have siddet ved mit bord. Jeg har bare ikke lyst til at være inde i øjeblikket. Jeg kan ikke rigtig... Når jeg er inde, så sover jeg, eller sidder og ser fjernsyn uden at foretage mig noget. Og Jeg prøver lige at lade være med at fokusere på det, I har. Jer, der følger med, I ved, at hvorfor det står skidt til lige for tiden, og det gør det bare. Jeg gider ikke snakke om det. Det næste, jeg købte derovre, det er, jeg har ikke taget alle nøglerne med ud, fordi det var der ikke plads til i går. Men jeg har købt 8 nøgle, eller var det 10 nøgler, det kan jeg ikke huske. 9, 10, 8, 9 stykker af det her, der hedder 2020. Nej, Kaskade 20 hedder det selvfølgelig. Heather. De har både i en farvelinje, der hedder Solids, det vil sige helt fuldstændig. Ligesom det her, der bare er helt unuanceret, kan man sige. Det er én farve. Og så har de det, der hedder Heather, som er det her melerede. Og det er faktisk den farvelinje, jeg allermest syg med. Og den her, der har jeg købt den, der hedder valnød. Selvom at der også er en valnød i deres sokkegarn, så kan man jo godt se, altså, det er ikke helt den samme. Men den her, den hedder også valnød. Og den er bare død lækker. Jeg glæder mig til at strikke hjem nu. Jeg har jo ligget og shoppet lidt rundt for at finde det rigtige garn til at strikke en snoningstrøje, og så endte jeg jo med at købe noget i chokoladebrunt. I den rigtige garn, altså den rigtige type garn, hvor man vil se snoningsdefinitionen meget, meget tydeligt. Indtil jeg kom i tanke om, at mørkebrunt, det er måske nok noget af det mest åndssvage at strikke snoninger i, fordi det kan være svært at se. Det går jo i et, når det er så mørkt. Det må godt være lidt lysere, så nu er det ind med, at det bliver den her farve her. Og det er faktisk den, jeg gerne vil slå op til. Jeg skal strikke noget med snoninger i den her. Og til sidst, så købte jeg 4 nøgler af noget, der hedder Kaskade 2020 Fingering. Og det består af... Det hedder 100% Peruvian Highland Wool, 50 gram, 250 meter, det vil sige, og det ser sådan her ud i den her farve her, det er sådan rustagtigt. Men det, der er mærkeligt ved det her, det er, at når man rører ved det, så føles det, som om det er lavet af alpaka. Det er helt åndssvagt. Det er blødt, og det har sådan ligesom sådan den der, det der er nogen, der kalder en halo. Det vil sige, det har ligesom sådan en lille glorie, men det er... Altså peruvansk, 100% uld fra Peru, men det er simpelthen, kan jeg også se, blødt, det ligner simpelthen alpaka. Og der er det, der er ikke nok til mig, jeg er for tyk og fed til at strikke kun med 4 nøgler af det her. Der skal mindst
Hvad var det, jeg sagde? 250 meter. Det er 1000 meter. Jeg skal bruge mindst 1300 meter for at have der nok til en trøje. Så det her, det skal blive til noget uden ærmer. Eller med korte ærmer. Nu må vi se, hvor meget det falder op. Eller også kunne det blive til et sjal, fordi det kunne altså også være lækkert. Det var det, jeg købte. Og det, der vi har købt det, Esther og jeg, det er fra et firma. Ja, hun har fundet det. Hun er god til at sidde og surfe på nettet efter billige priser og ting og sager. Hun har fundet et firma, der hedder Lovecraft UK. Og jeg skal prøve at huske at lægge et link ned i, så I kan se adressen. Men det er sådan en eller anden kæmpe, altså de... Jeg har slet ikke været rundt og se alt, hvad de har på den hjemmeside, men det er sådan lidt en mini-Amazon-ting, hvor der bare er bjerge og alt muligt, som henvender sig til folk, der godt kan lide noget, der er kreativt. Jeg skal nok lægge link ned. Inden jeg lige går videre... Jeg synes sgu, der var noget mere. Det var der nok ikke. Men det er også en lille kort episode i dag. Så skal I lige se ugens potterware. Og ugens potterware, eller denne episodes potterware, det er lavet af højlandsuld. Black Hill. Og det er de farver, som jeg er jo helt vildt syg med. Og den er... Det er den der... Nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder, men jeg tror, den hedder Mos. Og så er der den her, der hedder... Et eller andet. Og så har jeg, det er uld og alpaka. Og jeg ved hvad, jeg kan ikke huske, hvad farverne hedder. Men det står inde på min Ravelry side. Som sagt, så er det her et spontant opsag, eller en spontan optagelse. Men jeg synes jo, jeg skulle have en hue, der passer til her. Og man kan sige, sidste år, jeg har overhovedet brugt den. Fordi det er simpelthen for varmt. Men nu, hvor jeg ikke har nogen bil længere, så... vil jeg nok tro, at jeg kommer til at få brug for nogle huer, og dem jeg også har i forvejen liggende, som i øvrigt heller aldrig har været brugt rigtigt. Og venter og sådan noget, fordi det er jo klart, når man cykler, så ting er jo helt anderledes. Så nu får jeg. Nu skal jeg sikkert nok få brug for det. Det var den her. Så har jeg taget et andet. Andet sjal med herud, bare lige for at I kan se det. Det er faktisk også de samme farver, som er brugt her, men det er jo det der. Som, det er jo Henriette-sjalet. Som jeg lavede sidste år i efterårsfarver. Og det er bare for at vise... Det er bare for at vise... Hvor forskelligt det bliver, når man laver forskellige mønstre. Okay, nu kan jeg få vejret igen. Se, det her sjal her. Det er fuldstændig, altså det er det samme garn. Og det er de samme farver. Jeg kan ikke huske, om der er en farve i den her. Jo, den her vinrøde, den er ikke med i det andet sjal. Men ellers så er det er to forskellige opskrifter. To forskellige fremgangsmåder. Men det er stribet, og det er trekantsjaler, og det er de samme farver, men helt forskellige udtryk. Og se her, sådan der ser det ud. Så skal jeg prøve at se, om jeg kan holde det op på hinanden. Jeg har ikke så meget plads. Prøv at se, om jeg kan holde det op på hinanden. Det kan også være, at naboerne undrer sig over, hvem fanden jeg snakker. Sådan her, det kan I godt se. Det ser jo det er to vidt forskellige udtryk, men det er det samme. Det er de samme farver, der er brugt. Og det er jeg jo vild med. Jeg er vild med farver, men jeg er også vild med, at man kan få så forskellige produkter ud af de samme garner. Selvfølgelig kan man det. Det her. Kan jeg jo ikke huske, hvad det hedder. Jeg har intet med herud, jeg kan slå op på. Jeg har strikket to af det,
og jeg planlægger at strikke et tredje, fordi jeg kan smadre godt lide den måde det. Nå jo, det er det, der hedder Hap af Gudrun Sjødén. Sjø. Jeg kan ikke huske, hvad men det hedder ikke andet med et hap, og det er fra en bog, som kom for nogle år tilbage. Og jeg har strikket to, det ene har jeg foræret væk. Og jeg skal nok have et til, for jeg kan godt lide det. Det bliver dejligt kæmpe stort at have på. Og det her, det er jo den opskrift, jeg selv har lavet. Hvor jeg er i gang med at lave et i det der Copenhagen Rooftop farver. Og det kommer jeg nok lidt videre med her, når vi kommer hen over nytår. Den strik sammen, den døde lidt, fordi der var mange ting. Der kom lige nogle ting i vejen der. Det sidste, det er jo den her. Åh, nu skal vi se her. Jeg ser her, hvor mine bukser de gryller. Fordi det er jo skide varmt. Men den her, det er min der er langt ned. Det er jo min hjemmekomponerede striksvætter. Som jeg også lavede lige da jeg flyttede ind herover. Så det må efterhånden være fjerde vinter eller sådan noget. Tredje eller fjerde vinter. Og den er lavet. Den er improviseret. Fordi jeg ikke kunne finde ud af det der bladmønster, som alle strikkede på det tidspunkt. Stadigvæk strikker, så tænker jeg, så laver jeg det der bare selv. Strikker et eller andet ud af hovedet. Og det er mere så sådan her ud. Og den har jeg, I har også set den før. Og der sker jo det samme. Nu har jeg endelig fundet ud af, hvorfor det sker. Og det er jo selvfølgelig det, der er fordelen ved at følge med hos andre podcaster, fordi så får man tips og tricks. Og Susan fra Ulvedalen og Skovstrik har begge to talt om det her, men når man selv, når man skal måle op og lave udtagninger til runde bærestykker. Og det er jo simpelthen, fordi jeg tager for meget ud med for korte intervaller, så får jeg de her bryder. Bryder arme, fordi der er alt for meget stof her. Så nu har jeg jo fundet ud af, at jeg skal lægge udtagningerne. Jeg skal ikke tage så meget ud, og jeg skal lægge dem med lidt længere intervaller. Sådan så der ikke kommer så meget her. Altså, så noget har jeg lært, selvom at jeg har faktisk ikke set med hos nogen i et stykke tid, for jeg kan simpelthen ikke rumme det. Og Sådan er det bare. Det kommer forhåbentlig igen. Skål i brownie. Jeg er inde. Ej, det kan I ikke se. En gammel lygte, som hvor glasset er smadret omme på bagsiden. Og der står et par levende lys. I kan ikke se det. Det er faktisk spild. Men da jeg gik i gang, Der var det mere sådan overskyet, og der kunne man godt se stearinlysene. Så sådan er det. Så har jeg noget garn med fra 123 Nits. Hun sendte mig jo nogle garnprøver, som jeg gerne ville fortælle om, og så skal jeg strikke det op og lave noget og lige prøve at lave nogle strikprøver, sådan for at se, hvordan det føles. Og her er jeg nu nået til det, der hedder Silkroad.dk tweet. Og det der hedder Silkroad Aran tweet. Det der hedder DK. Det er jo selvfølgelig det her med tykkelsen på garnet, løbelængden. Er der også nogen der vil kalde det. Den der hedder DK. Den er 85 uld, 10 silke og 5 kashmir. Den her sådan her og den løber 135 meter på 50 gram. Og den her,
som er Aaron. Det er samme blanding. Og den løber 95 meter på 50 gram. Og vil sige, det er altså lækkert. Nu er jeg jo rigtig specielt vild med tweed garn generelt. Jeg kan rigtig godt lide den der rustikke, det rustikke look, der kommer, når man strikker med tweed garn. Selvom det godt nok er et stykke tid siden, jeg har strikket med det. Fordi det som regel også er så dyrt, så jeg har egentlig ikke rigtig råd til at købe nok til en helt trøje af garn. Og det her, jeg viste jo til at starte med noget alpaka frem, som hun havde sendt mig også fra Joe Sharp. Blandt andet en mega flot orange farve, sådan en græskarfarvet farve. Og det jeg vil sige med det, det er alpaka, og det er en skide flot farve, men tænk, jeg synes det stikker. Og det forstår jeg ikke. Jeg har ikke oplevet, at alpaka kan stikke. Men det synes jeg altså, det gør. Men det gør det her, ikke? Det her, det vil jeg våge påstå, at det er noget af det garn, som jeg uden at blink ville kunne anbefale. Fordi det simpelthen både er lækkert og blødt. Og i nogle døde flotte farver. Og igen, det her, det er opstået spontant. Jeg fik et farvekort med. Det har jeg glemt. Det ligger inde i stuen. Men prøv at se nogle lækre farver. Det er også efterår. Og den her, som er sådan, den er sådan nærmest chokoladebrun. Jeg er lige ved at optage. Ej, vent lidt. Ja, så er jeg tilbage igen. Der kom naboen, og der var lige med avisen. Og der var jo overhængende fare for, at han så ville kunne komme med. Og det havde han jo ikke lyst. Så den blev lige delt i to, men det jeg vil sige, det var, at særligt denne her, den har sådan en meget, meget, meget mørk vinrød, men så har den de der nister i, som faktisk passer til den der. Sådan i nogle grønne og noget rødt, og sådan lidt, den er mega lækker. Så det vil jeg sige, det kunne være fedt at strikke. Til sidst. Så har jeg købt noget strikslik til mig selv, fordi det er det, der skal til. Og igen, nu er det nogle uger siden, jeg kan faktisk ikke huske, om jeg fik vist det frem. Jeg fik jo tilsendt i gave, helt op fra Norge, nogle maskemarkører med efterårstema. Og den ene, sidder lige lidt forsigtigt, for ikke det hele skal vælte ned. Den ene har jeg brugt her som sådan en lille, der var en øsken i. Så den bruger jeg til at sætte på som pynt, når jeg går og skal samle sjalet. Så kan den lige hænge her og dingle. Det er en lille fluesvamp. Og de sidste. Eller de andre, altså de simpelthen, jeg er fuldstændig vild med dem, jeg er så glad for dem. Det er en lille ugle. Og et rødt blad. Jeg tror, jeg skal bruge den anden hånd, så kan jeg sgu ikke se, hvad jeg laver. Og et egern. Der. Perfekt. Og så to egern. Og jeg har brugt dem, mens jeg har siddet og strikket sokker. Og så den her, som også er en lille paddehat, lige vil sige. Ja. Og jeg har faktisk haft lavet en særordre hos Crea Spare. Men hun har også været sådan en lille smule svingende her i de sidste par måneder, så dem har hun ikke rigtig fået lavet færdig. Og jeg håber selvfølgelig stadigvæk at modtage dem på et tidspunkt, men nu er det flammende efterår jo sådan på vej ind i den afsluttende fase, så de vil så skulle kunne bruges til næste år, men der ved jeg jo også, at der kommer til at skulle have brug for dem igen, så jeg glæder mig rigtig meget til at få dem. Og det er faktisk nogenlunde de samme motiver som dem her, det er bare med de her, hun laver det der perlesyning. Og jamen så her. Det er lidt svært at få dem frem, fordi jeg sidder jo herude, hvor det hele. Jeg lidt gider ikke at tabe dem ned i skovbunden. Men der var en lille papirskæps. Jo, det har jeg.
Jeg har sgu da vist jer. Nej, så gider vi ikke lige bruge tid på det. Så tager vi lige, fordi jeg fik noget strikkeslik med posten den her uge. Jeg købte op hos Geils. Og det var simpelthen, fordi det havde de her lækre, lækre efterårsfarver. Der var noget brunt med guldglimmer og noget orange med glimmer i af de her maskesnører. Og jeg må sige, de er ligesom alle andre også har oplevet super geniale. Men jeg synes hurtigt, de får knæk på, eller nogle af dem, jeg har fået. Jeg har både fået tilsendt nogle i gaver, og jeg har prøvet at købe nogle selv, og så, og der synes, der er meget stor forskel på kvaliteten. Og der er nogle af dem, som simpelthen er så tynde, at de, når de har været brugt en gang, så får de ligesom sådan nogle knæk på, sådan, så de bliver svære at bruge igen og få kørt ind på. Ja, jeg kan ikke forklare det mere. Der er der ingen tvivl om, at til den pris, så kan man lige så godt sørge for at købe sig en hel masse. Fordi de bliver brugt, og på et tidspunkt, så må man jo kassere dem og så tage, altså, klippe en ny meter af. Det her, det er fra Geilsk, hvor hun sælger dem, jeg tror det er 5 kroner. Ja, jeg kan ikke huske det, men det er fra Geilsk. Ja. Og det, som næsten er endnu vigtigere, fordi de der maskesnører har jeg set. Men jeg har jo ligesom de fleste andre øjeblik efterhånden fået mig et lille lager af de her. De små maskesikkerhedsnåle, som er gode til, når man skal markere, for eksempel, man kan sætte op alle udtagningerne, eller hvis man skal tælle rækker og sådan noget. Men jeg synes ikke, de er gode som maskemarkører, fordi, som også Christina Rolund har nævnt for et stykke tid siden, så får de drejet og hængt, og de er svære at rykke og sådan noget. Men det, de er gode til, det er jo, at de er jo gode til at bruge, hvis man har noget, man selv gerne vil hænge på. Af gejl og lir til mas, som maskemarkør. Og se, så bliver det jo lige pludselig noget andet. Så jeg har købt små i løssand. Små, altså det er jo fandme ligesom at købe slik, ikke? Små vedhæng hos Geilsk. Og jeg har købt 4 små ender. Jeg lagde et billede op af det inde på Instagram i går. Og så har jeg købt måske endnu vigtigere 4 styks af dem her, hvor det er et par sokker med til julepynt, og så 4 styks, hvor det bare er en enkelt julestribet sok. Og det smarte er jo, at hvis man har de her små kroge, så kan man jo skifte ud efter for godt befindende. Så selvom man måske ikke lige sidder derhjemme og selv og kan finde ud af, eller gider at kaste sig ud i at lave maskemarkører med ringe og ting og sager, så er den skid jo slået, når man har de små sikkerhedsnål. Så man kan sige, at det, der startede som en lille og hurtigt voksede som en dille, og som har grebet om sig, og som jeg også er faldet fuldstændig for, fordi hvem, altså, strikkelir er bare sjov. Det har jo udviklet sig til, at nu kan vi sidde og lave vores egne kombinationer herhjemme. Og de koster jo ikke ret meget, altså. Jeg kan ikke huske, hvad jeg gav for det. Jeg kan bare huske, at det kostede ikke mere, end jeg godt gad at købe det og få det tilsendt i Porto, uden at jeg synes, det smadrede mit budget. Og jeg har snollet mere end godt er det sidste stykke tid, men det er jo det, der sker, når man har det dårligt, så er det altid dejligt at bruge penge. Så jeg får ret meget robotsmadder og billig sope i øjeblikket. Risengrød og sådan noget er vigtigt. Det er fint nok. Jeg vil hellere bruge mine penge på ting. Og tøj og sko, eller hvad det er. I går der købte jeg det der Feliway til at sætte i stikkontakten, fordi det er jeg nødt til at have fra midten af september.
midten af november og så til midten af januar, der plejer jeg at sætte det i, sådan så kattene ikke splitter huset fuldstændig ad. De får dem sådan til at være en lille smule mere rolig inde på matriklen her, når det er jul og fyrværkeri og alt muligt. Så 2 måneder, og det købte jeg i går. Det er lidt af en investering. Det er, jeg skulle ikke huske, var det 250 kroner eller noget af den stil for sådan 2. Og det synes jeg til gengæld er dyrt, men på den anden side, det går til kattenes ved og vel. Så det vil jeg gerne, det er fint. Så har jeg ikke meget mere på programmet, jeg kan se. Det bliver heller ikke, det var heller ikke meningen, det skulle være en mega lang episode, for jeg har ikke så meget på hjerte, og jeg har ikke fået strikket ret meget. Men nu synes jeg bare, at vejret lige var til det. Så har vi lige det her stearin her, som er i, jeg synes ikke rigtig, at flammen den vil noget nemlig. De har stået ude, og der, de har, da jeg skulle tænde for dem, så var de, så var der sgu vand i. Jeg har ikke tænkt over, at de har stået ude et sted, hvor der var, der kunne komme regn i, så det er nok også derfor, de ikke brænder så godt. Nu har jeg taget mit skovtøj på og mit arbejdstøj, og så nu vil jeg gå over og har over ved husmuren, der skal jeg sætte noget mere wire op, som kan spænde nogle af mine klatreplanter fast, sådan så de sidder bedre fast til næste år. De har jo vokset i år. Jeg har også en guldregn, jeg har fået af naboen, der var her lige før. Den er til næste år, vil det være år 4. Så nu er den jo rigtig begyndt at vokse til. Og den skal også spændes lidt op, sådan, så den kan sidde fast. Eller kan stå op ad husmuren og blive pænere og pænere. Så det er faktisk det, jeg vil gøre her nu. Så vil jeg gå ind og nyde resten af søndagen indendørs. Nu hældte jeg både stearin og alt muligt andet på min kage, så ved I hvad. Det kører bare. Den går vi lige, den smider vi lige ud, den her. Sådan der. Jeg kan tage resten af min kaffe. I øvrigt så har jeg taget den her med ud, for fanden, det skal jeg da lige huske. Øjeblik. Jeg er nødt til at sætte det her på, fordi der er spurgt plads nede i kurven. Jeg så den også. Nu er jeg fået dampet det i dag, så kan jeg godt tage på det. Så, der sidder den her. Dutten duts. Nu skal I se her. For jeg har jo taget hende her med. Fordi nu er vi jo nået til november, og så vil jeg jo lige se, hvad der lå, hvad hun siger om november. Og det er præcis de blade, jeg har her. Det kan I godt se. Hun siger blandt andet, hvis der er is i november, der kan bære en and, er der siden kun syle og slud i vort land. Det gider vi jo ikke. Vi vil faktisk gerne have noget rigtig vinter. Jeg vil i hvert fald.
Og så kommer Herman. Ja, det gør han. Hej Herman. Det er bare, I ved, jeg har jo vist jer den, og jeg tror ikke, det er i dag, jeg lige skal sidde og læse op. Men det er bare sådan en hyggelig naturdagbog. Yes. Hvor blev du af? Jo, han er heromme bagved. Jeg kan lige se halen. Hej Herman. Jamen, han er jo indenfor. Han ligger og gasser sig. Ja. Jeg siger tak for besøget. Jeg siger til jer, som kigger ind og som gider at komme igen. Selvom at jeg bestemt ikke har været en fest de sidste stykke tid. Det er jeg meget, meget taknemmelig for. Jeg siger velkommen til jer, der er nye, hvis der skulle være nogle nye, som ikke er blevet skræmt af helvedes til. Så siger jeg, hvis der er nogen, der oven i købet synes, at det er hyggeligt at komme her, så husk at trykke på abonner. Jeg kæmper stadigvæk en kamp. Nu så jeg forleden dag, hvad fanden var det? Jeg kan ikke huske, hvad det var. Et eller andet med, at når man når op over 1000, så kan man gå live eller noget. Og jeg var ikke klar over, at der nærmest er en bonus, altså at der kommer det udløser en eller anden ny funktion. Men så blev jeg så klog. Men det viser sig, at det var i hvert fald et eller andet med, at når man når op over 1000 abonnenter, så kan man gå live. Og det er selvfølgelig rigtig smart. Jeg forstår, jeg har jo haft live udsendelser 2 gange sidste år, og det gjorde jeg da også på YouTube. Jeg forstår ikke helt præcist, hvad det handler om, det her med at man skal være over 1000 for at gå live, og jeg gider ikke sætte mig ind i det, men altså jeg har jo særdeles svært ved at få nye abonnenter. Så jeg gør mig ikke nogen ambitioner om at skulle gå live eller noget andet, end hvis jeg skulle få lyst til det, så gør jeg ligesom jeg gjorde sidste år. Det gik da fint. Jeg kan ikke lige helt finde ud af, hvad det er, der er humlen ved det. Jeg bliver bare rigtig glad for jer, som kommer tilbage, fordi det eneste, jeg vil slutte af med at sige, det er, at det her, der hvor jeg befinder mig lige i øjeblikket mentalt, det er ikke et sjovt sted at være. Og det handler faktisk ualmindeligt lidt om tabet af en kæreste. Det handler ualmindeligt meget om, at jeg er alene, og at jeg er hele tiden. Og at det selvfølgelig bliver mere markant, når man går fra at være genstand for virkelig, virkelig massiv opmærksomhed til, pludselig så er der ingenting. Det gør jo overgangen, altså det er meget voldsomt, og så pludselig det her corona-helvede, vi har lige nu, der kalder jeg det, hvor man jo slet ikke må være social heller på nogen måde, af naturlige og gode og fornuftige årsager. Og man mister sin bil, så man pludselig ikke kan komme ret langt væk og sådan noget. Altså jeg sidder i en situation, det er den meget korte version, jeg har jo lagt en video ud, og den har jeg lagt ned og lagt privat, fordi den gider jeg sgu ikke, den skal ikke blive ved med at ligge her og være trist og sådan noget. Men jeg lagde en video ud, hvor jeg gik lidt mere i dybden, og det her, det er så bare den korte version. Jeg er ensom, og jeg har det rigtig skidt med det. Og jeg synes, det er svært at forholde mig til. Jeg er heldigvis, eller ikke heldigvis, men jeg ved jo også godt, at jeg er ikke den eneste, som er i den her situation. Men ikke desto mindre, så er det enormt svært at fokusere på, at der er andre, der har det ligesom mig. Det er på en eller anden måde, ligger mere lige for at fokusere på alle jer derude, som har familier, som I jo kan være sammen med i jeres små corona-bobler. Det vil sige, I har nogen, I kan tale med og røre ved, og i det hele taget bare være sammen med, sådan så I ikke er alene. Og det er meget, meget svært, og jeg vil ikke tale mere om det, det kan jeg godt mærke, det skal jeg ikke. Men jeg har faktisk i 3 uger nu snart, 14 dage,
Jeg kan ikke engang huske, er det 14 dage eller 3 uger? Altså, jeg bliver ved med at vræle. Hele tiden. Jeg var nede hos lægen i fredags for at få noget akupunktur, fordi mine skuldre jo gerne skulle virke lidt bedre. Og så mens vi venter på de der nåle, de sidder, så siger han, nå, men hvordan går det ellers? Og så brød jeg fuldstændig sammen. Der er ikke nogen, der skal spørge naboen, der var her lige før. Nå, men hvordan går det så? Wah! Så begynder jeg igen at sige til ham, jeg lukker ham mere ned. Nu sidder jeg og skal snakke med jer, så skal jeg, altså, så jeg lukker ham ned lige med det samme sag. Det skal vi ikke snakke om. Det er noget lort. Og sådan er det bare. Næste gang jeg sender. Kommer naboen, jeg skal lige se. Ja, nu skal jeg også til at være færdig. Jeg håber da, jeg kan gå tilbage til at køre en gang om ugen, men lige nu, der var det her. Der kom ikke noget i fredags, og om der kommer noget på fredag, ved jeg ikke, men nu er der i hvert fald den her optagelse, den vil jeg gå ind og lægge ud til jer, og så bliver den uploadet, udgivet med det samme. Pas godt på jer selv derude. Sprit hænder, brug maske, hold afstand. Vi ses inden så længe igen. Hej hej.